chain, shabba, shabba. Det er selvfølgelig et kæmpe skulderklap, at den energi og alt det, man ligger i fodbolden til daglig, at det giver på det, og man får sådan nogle priser. Altså, det er virkelig stort, synes jeg. Også med nogle store konkurrenter imellem, så det er dejligt. Dejligt at få et skulderklap. Det giver mig selvfølgelig blod på tanden til at ville mere og opnå større ting. Og generelt bare at knokle på hjemme i klubben også. Altså, det er der, jeg udvikler mig allermest. Så at de ting, man offrer i hverdagen også, altså det giver på i sidste ende, når man bliver belønnet for det arbejde, man gør. Jeg synes, jeg har udviklet mig rigtig meget på det her år. Og det er klart, når jeg kommer ud og kan måle mig internationalt på det allerøverste hylde, så rykker jeg mig, det kan jeg mærke. Og det er super fedt. Det var stort at gå på Viborg Stadion allerførste gang. Jamen både tilskuere, og der var folk, man kendte, og stemningen var god, og da de så spillede nationalsangen, og man kunne høre folk rundt omkring en synge med, det var stort. Jeg håber da på at blive en større og større del, og fortsat få spilletid, og blive en etableret del på et eller andet tidspunkt, og være en af de bærende kræfter i fremtiden. Men lige nu er jeg bare i en læringsproces, hvor alt det spilletid og den læring, jeg får, det tager jeg bare til mig. Og det er bare fedt at spille sammen med nogle af verdens bedste. Jeg synes, at vi har stort potentiale på holdet. Vi er en god blanding af nogle yngre og nogle ældre spillere, som hver byder med ind med nogle forskellige ting. Jeg vil gerne til udlandet og spille om nogle år. Jeg udvikler mig godt i turneringen lige nu, men jeg tror på lang sigt, så skal jeg til udlandet og spille på et sted. Har ikke nogen klub eller noget, jeg synes, der er mega interessant, men den engelske liga eksempelvis er i rivende udvikling, og synes jeg er mega spændende. Altså helt sikkert vil det være mega fedt at kvalificere os til EM, og så for mig personligt at fortsat være en del af landsholdet og blive en større og større del og mere fast del, etableret del af landsholdet. Det er stort at repræsentere Danmark, og man ved, der er mange, der følger med derhjemme, så det er stort. Og man bliver stolt.